Hej sammen, og velkommen tilbage til min YouTube-kanal. Jeg er virkelig ked af, at der har været den her mega lange pause. Jeg havde ikke regnet med, at jeg ville holde sådan en lang pause. Men årsagen er, at jeg er, eller har været mega meget træt, når jeg kom hjem fra arbejde. Og om weekenden, der har vi bare haft. Men jeg tænker, at jeg stille og roligt vil begynde at filme lidt videoer til jer igen. Jeg har været lidt aktiv på min anden YouTube-kanal, som står nede i beskrivelsesboksen, og der er de andre sociale medier også stå. Men jeg tænkte, det kunne være meget hyggeligt at begynde at lave videoer her til jer. Så jeg tænkte en lille fanvideo her til jer. Og jeg har fået lidt tekst fra YouTube og Snapchat og Instagram, så det er mega dejligt. Jeg vil bare lige sige, at du er vildt inspirerende. Mange tak skal du have. Jeg elsker, at du smiler så meget. Det smitter. Jamen, jeg er da vildt glad for, at mit smil kan smitte. Så lige nogle af dine videoer i aftes. De gør mig rigtig glad og i et super godt humør. Jeg ser frem til en ny video. Mange tak skal du have. Jeg regner også med, at jeg får filmet en del video til jer, og så begynder at være lidt mere aktiv her. Bare bliv ved med at lave det, du laver. Det er mega godt. Mange tak skal du have. Og nogle af personerne har valgt ikke at have navne på, og det synes jeg også er fint. Eller de fleste. Men det synes jeg også er fint. Så jeg håber, at I kan lide den måde, jeg i hvert fald laver de her fanvideoer på. Så har vi nogen fra Instagram. Mine forældre elsker din video, og de vil elske at se mig i en, før de dør. Jamen, det er meget fedt, at dine forældre ser mine videoer. Jeg elsker dig virkelig. Har fulgt med på din kanal næsten lige da du startede den. Og jeg er så vild med at følge med i dit liv. Bliv ved med den gode energi. Mange, mange tak skal du have. Jeg regner også med, at jeg bliver ved i et stykke tid endnu med at lave videoer. Du er den bedste. Elsker din Instagram-profil. Mange tak skal du have. Jamen, jeg bruger ikke så meget tid på min Instagram-profil faktisk. Jeg lægger bare op, hvad jeg har lyst til. Så jeg er da glad for, at I kan lide min Instagram-profil. Hej Lærke. Vil bare sige, at jeg virkelig ikke forstår alt det hate, du får. Du er så smuk, og jeg elsker dig virkelig. Tusind tak, fordi du er den, du er. Bliv endelig ved med det gode arbejde. Mange tak skal du have. Det er faktisk en del tid siden, jeg har fået hate, så det er faktisk meget dejligt. At folk ikke hater så meget på mig. Så har vi fra YouTube. Jeg elsker dig. Du er så sjov. Jamen tak. Så har jeg en sidste lang besked. Sidder og ser din hate kommentar med min kæreste. Vi synes, du er god til at svare dem igen. Vi elsker din YouTube-kanal og er enige om, at du er den sødeste person, vi nogensinde har hørt på. Bliv endelig ved med at lave dine gode videoer. Mange tak skal I have. Det var vildt dejligt sød besked, I har sendt til mig. Og jeg er da vildt glad for, at I kan lide mine haters kommentarvideoer. Jeg ved, at dem vil jeg ikke lave fremover, fordi det var bare lige en periode, hvor jeg lige havde brug for at komme ud med det her reaktion over de her haters kommentarer. Så tak. Og hvis du har lyst til at være med i min næste fanvideo, så kan du enten sende et billede eller tekst via Instagram eller Snapchat eller her på YouTube. Og der vil de sociale medier stå ned i beskrivelsesboksen. Og jeg håber også, at I synes, det er meget hyggeligt, at de her fanvideoer ikke bliver så lange. For jeg synes selv, det er meget hyggeligt at lave de her fanvideoer sådan lidt korte. Og så de andre videoer lidt længere nogle gange. Men I må have det godt, og så ses vi selvfølgelig meget, meget snart igen. Hej hej!